I dag skal vi tage et kig på den nye P30 Lite og det nye FreeBuds Lite. P30 Lite er lillesøsteren i vores P30-serie, men det kan være svært at kalde den for Lite, fordi der virkelig er givet gas på specifikationen. Lad os tage nærmere og kigge på den. Huawei P30 Lite kommer i tre farver. Den flotte Peacock Blue, Pearl White og Midnight Black. P30 Lite kommer som topmodellerne med en stor skærm på hele 6,15 tommer og med en skærm, der går helt ud i kanterne. Kun afbrudt af et lille notch i toppen, hvor frontkameraet sidder. Og på bagsiden sidder der hele tre kameraer samt en fingeraftrykslæser. Bunden har vi et USB-C opladning samt et jackstick til headset. Hovedkameraet på P30 Lite er på hele 48 megapixel. Desuden kommer den med indbygget kunstig intelligens, der gør det nemmere at tage gode billeder i en travl hverdag. Telefonen kan genkende 22 forskellige scenarier, f.eks. personer, mad, natur og mange flere. Når du tager telefonen op for at tage et billede, kan telefonen automatisk genkende objektet og indstille kameraet med blandt andet farve og lysstyrke for at give dig det bedst mulige billede. Det er også gældende, når du tager telefonen op for at tage selfies. Her kan P30 Lite genkende 8 forskellige scenarier for at give dig det bedst mulige selfie. Ultravidvinkellinsen gør det muligt at få mere med på dine billeder ved at zoome ud med kameraet. I forhold til sikkerheden på telefonen kan du bruge fingeraftrykslæseren, men du kan også bruge Face Unlock. I øvrigt kommer telefonen med en stor hukommelse på 128 GB, så du har rigeligt med plads. Og så kommer telefonen med et stort batteri, der gør det muligt at have strøm nok til hele dagen. Inden jeg glemmer det, de nye FreeBuds Lite kommer til salg i juli måned, og I kan glæde jer til super lydkvalitet til en god pris. Kig forbi din nærmeste forhandler og prøv den nye P30 Lite. Tak fordi I så med.